I dag der står vi ved Højbjerg i Aarhus, og vi skal ind i rush og springe trampoliner. Så er tidspause. Og for helvede, mand. Der er lige en her, der spurgte, om jeg må være med. Ja! Og man skal simpelthen have sådan nogle sokker her på, så det er, man ikke glider. Nej, det var gas. Moller, jeg klæder om baglænder. Nej, du kan ikke. Se. Ja. Jeg gør det altså, jeg gør det. Du må ikke gøre det, Moller. Nå, jeg må. Nej. Hulen er ikke ret langt ned. Nej, der er der en heller ikke. Så kommer der lige nogen, der gerne vil tage nogle billeder. Ærgerligt, man ikke bliver så kendt i CS. Hold kæft, det er fedt herinde, og det er røvvarmt. Ej, det er faktisk fucking varmt. Det er virkelig hårdt. Men hold kæft, hvor er det sjovt. Det er voldt godt. Nu går vi lige ud for at få noget luft, fordi fuck, det er varmt derinde. Det er helt vildt, men det er voldt fedt derinde. Så var side gået hop, og vi skal tage hjem af nu, og det har været mega fedt hop. Hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne give den et like, og ellers så er der ikke så meget at sige. Mange gange tak, fordi I så med på den her video, og indtil næste gang så... Peace!